Jamen, jeg tror bare, vi starter. Det gør vi. Velkommen til, Gitte. Tak skal du have. Jeg har inviteret dig, fordi du har skrevet en bog, som jeg stiftede bekendtskab med for et par måneder siden. Og lige da jeg så titlen på bogen, så tænkte jeg ved, hvad energi er, og jeg ved, hvad ledelse er, men energetisk ledelse, det har jeg kun hørt om i forbindelse med noget fysik, kemi, studier på DTU for mange, mange år siden. Så kan du ikke starte med at fortælle, hvad det begreb det indebærer? Energetisk ledelse. Jo, det kan jeg godt. Og tak, fordi jeg måtte komme. Du er velkommen. Det hele handler om energi. Og så handler det så også om ledelse. Men for lige at starte med energien. Vi har olie og gas og el og så videre, så videre. Så det er ikke den form for energi, der er tale om. Når jeg skriver energetisk ledelse her på forsiden, så handler det om energifrekvenser. Så nogle vi ikke kan se, men vi kan måle dem. Og i princippet kunne man sige, at ikke alt er jo energi. Alt er energifrekvenser. Det er olie og gas i sådan set også, ikke? Jo. Men det, der er omkring energi i den her forbindelse, det er at forstå mere og mere omkring, at vi rent faktisk også er energi selv, sådan i et energifelt. Og hvordan er det, man som menneske kan arbejde med sin energi i forhold til for eksempel at lede sig selv eller lede andre. Så da jeg sådan havde fundet ud af, at jeg ville skrive en bog, og den skulle handle om det her, så var jeg sådan lidt, hvad skal den så hedde? Og så lige pludselig, i en periode, hvor jeg stadigvæk var sådan i skrivestadie, der hed den egentlig Fremkald. Måske lige så meget, fordi det også har handlet om at fremkalde mig selv. Men deri ligger også at fremkalde både andre, men også at vi hver især har brug for at skulle fremkalde os selv. Og så valgte jeg at kalde den noget andet. Og derfor kom den til at hedde energetisk ledelse. Nu fik jeg lige nogle associationer til nogle ting, som har noget at gøre med chakra, og nu er jeg jo ude på meget tynd is, jeg ved ikke særlig meget om det, men, okay. men sådan nogle energier er der også nogen, der snakker om, ikke? I nogle mere spirituelle sammenhæng. Er det der, vi er over, eller er det mere den psykologiske del af ledelse, vi snakker om, når vi snakker energetisk ledelse? Altså, når jeg taler om alting, så i bogen er egentlig delt op i en tredjedel, som egentlig handler lidt om at kigge ud i fremtiden. Hvad er det for nogle trends? Hvad er det, der er ude i den her af forruden? Hvad er det, vi ser ind i? Tendenser, kunne du kalde det, ikke? Men det er jo også nogle megatrends, som påvirker os alle sammen. Og så i relation til mennesket og i relation til virksomhed. Det er det, jeg har taget med i bogen. Så handler bogen også om personlig udvikling og om forretningsmæssig udvikling. Det her med chakra, der er jo nogen, der kalder det chakra. Man kan også kalde det energicentre. Man har fundet ud af, at vi har nogle energicentre i vores krop, som er styrende for vores energibaner osv. osv. Jeg er ikke ekspert ud i det. Det jeg er, det er egentlig mere en intuitiv og visionær person, som intuitivt forstår energi, og kan mærke energi, og kan fornemme energi, og kan connecte ind i den, og få den til at hjælpe mig. Og det er sådan set det, der ligger i hele det her med energetisk ledelse, at vi faktisk skal finde tilbage til noget, vi egentlig altid har kunnet. Vi kan det, når vi bliver født.
Og vi ligger der, og sådan helt, der er vi jo helt blottet for alt muligt. Og så langsomt, som livet tager til, så er der ligesom nogen, der sætter os måske mere og mere i bås. Men i hvert fald meget i den intuitive del af det, af os mennesker. Den har vi mistet, mere eller mindre. Nu sætter jeg det sådan lidt på spidsen ved at sige, at vi har mistet den. Men vi har i hvert fald lukket den ned. Og det har vi gjort på grund af både den måde, vores kultur er, at den måde, vi opdrager hinanden på, og også vores børn, og har gjort det igennem århundreder. Så vi har ligesom skabt også nogle strukturer, nogle samfund osv., hvor det her med at føle noget, for eksempel, det er jo ikke særlig okay. Det begynder at blive det nu, ikke? Nu taler vi om at man skal være sårbar og det ene og det andet. Men vi har i mange år lukket ned for det, så nu er det lidt ligesom, jeg kalder det lidt, at vi er nået til et punkt, hvor det er sådan en trykkoger, at nu popper låget simpelthen af. På alle mulige forskellige måder. Kan du give nogle konkrete eksempler på, hvad det er for nogle følelser, som har været lukket ned, og som gerne må komme op? Fordi vi hører jo også, der er også en stor diskussion omkring det her med, at følelser og trumfer facts nogle gange. Altså der er nogle heftige diskussioner omkring wokeness, hvor folk føler, at de bliver krænket, fordi de får at vide noget, som de fleste mennesker anerkender som facts. Ikke? Altså for eksempel, er jorden flad, eller er den rund, ikke? Færisk. Og der er nogle mennesker, der siger, at vi vil have lov til at mene eller føle det, vi føler, og det er vigtigere, end om det er sandt eller falsk. Hvordan forholder bogen sig til det? Bogen taler om mere, hvordan er det, vi finder ind til det her naturlige potentiale, vi sådan set har. Som vi har lukket ned for, fordi vi måske har fået at vide, at det skal du ikke sige noget om, eller det skal du ikke mene noget om, eller her i familien, der føler vi ikke noget. Okay. Der gør vi sådan og sådan her, ikke? Der taler vi ikke om tingene, eller det kunne være på en arbejdsplads også, ikke? Jeg vil gerne spørge om det her. Nej, det har vi ikke tid til, eller så på den måde har vi været tvunget lidt til at lukke ned for noget, som egentlig er en meget, meget naturlig del af os. At vi kan sanse. Ikke kun, fordi man kan sige, du kan have en tanke, og så får du en følelse, og så kan det skabe en handling. Når der er nogen, der har tankemylder eller et eller andet, så kan det jo køre helt fuldstændig i ring og blive noget ikke særlig rart noget, som kan være virkelig invaliderende osv. Ikke? Ja. Så hele det her med, og særligt i vores samfund, som kører jo på højhastighed osv., så er der brug for at finde ro. For bogen, hvis du skulle sige det på en anden måde, så handler den måske ultimativt om at få ro på sit nervesystem. Ikke kun det enkelte, men hele verdens nervesystem. Altså det er sådan ligesom tilbage til at få vores celler til at være rolige og sunde og arbejde på den gode måde med os, altså er i balance i vores, altså helt ned på celleniveau, ikke? Men i krop også. Ja. Så det her med følelser er jo enormt styrende for mange, og der er også nogen, der elsker det. Altså SoMe elsker virkelig, eller også personer i verden elsker at køre på den del af det. Så det bogen også er en hjælp til, det er forståelsen af det her potentiale, vi har som menneske, i at kunne være mere styrende over for vores egen energi,
så vi ikke kommer ind i et loop med at have nogle følelser om noget, fordi vi så fik nogle tanker, og det gav så nogle handlinger, som måske ikke er hensigtsmæssige, og så videre, og så videre. Og så kører et eller andet cirkus rundt med os, eller person, eller hvad det nu måtte være, eller medie, hvis det er en kanal eller noget. Ikke? Så det her med at kunne simpelthen med sin egen krop mærke, det her, det er ikke rart. Hvordan er det, jeg sanser det? Altså, og vi har en masse sanser, som vi kan sætte i spil. Men mange af os er faktisk ikke i kontakt. Altså, vi er, sådan lidt populært sagt, vi er ikke nede i vores krop. Vi er oppe i vores hoved. Og den kører rundt, og vi vil gerne have kontrol og tænke os til tingene. Og tilbage til fakta, det er ikke forkert at kunne have kendskab til fakta og kunne tænke sig til den, altså tage de dele og lære og studere og så videre, så videre. Det der er jo slet ikke, altså science og fakta og hele den del af det. Men vi har fået gjort det til, at det nærmest har været det eneste saliggørende. Og så glemt den anden del af os. Og det er det, som mennesket sådan i bund og grund råber op omkring på alle mulige måder nu. Altså vi ser alarmklokker ringe, så man kan sige, at denne her disruption, det er sådan et gammelt ord, vi brugt for nogle, er det 10 år siden eller et eller andet, ikke? Men hvad er det, der disrupter lige i øjeblikket? Og nogen synes, at det er AI. Jeg synes og ser, at det faktisk er mennesket. Det er mennesket, der nu gerne vil vise, at vi vil gerne leve på en anden måde. Vi vil gerne have organisationer, der er indrettet til mennesker. Vi vil gerne have samfund, der også er indrettet til mennesker. Så man lidt populært sagt igen er et helt menneske. Fordi vi har lidt været et halvt menneske. Ja. Og det bliver jo aktualiseret af AI's fremkomst på flere og flere områder inden for vores både private og erhvervsliv. At man får brug for at definere, hvad er egentlig forskellen? Hvor er det stopper henne? Hvad er det, AI kan? Og hvor er det, vi skal have mennesker ind? Jeg kan godt genkende den der at leve i sit hoved, som du sagde. Fordi det er jo noget, som jeg oplever mange ingeniører, jeg selv inklusive, eller måske højt uddannede mennesker i virkeligheden, jo er enten disponeret fra fødslen, eller i hvert fald trænet til igennem et langt liv, hvor de har siddet og studeret med numsen i sædet, og ude på lange nætter været i deres eget selskab med en bog, eller et eller andet, hvor de har skulle bruge hovedet til for at konsumere en masse viden, og prøve at få det til at blive til en uddannelse. Oplever du, at det er specielt nogle specielle mennesker, som jeg siger, der har det problem, eller er det alle ledertyper? Er det kønsbestemt? Er der flere kvinder, der er bedre til at mærke efter og føle end mænd, eller hvordan fordeler det sig? Jeg tror, nu er der nogen, der godt kan lide at bruge ordet spiritualitet, sådan om hele det her med at være i kontakt med sig selv. Og det kan vi kan godt sætte det ord på, sådan. Så nu kalder jeg det bare det egentlig er. Altså energetisk ledelse. At kunne lede sin energi som menneske. Er kvinder mere, man kan jo se, at der er flere sådan kvinder, der måske er synlige i det spirituelle. Jeg tror, der er lige så mange mænd, men de er bare ikke helt synlige på samme måde. Og det jeg oplever egentlig, det er, at der er alle typer, alle køn for den sags skyld, som har længes efter at få det her behov dækket, at jeg faktisk tager hele mig selv ind i det. Jeg har talt med
nogle erhvervsledere også, som også og mænd, som er meget værdidrevet, og som har været i forretning i mange år, altså for virksomheder og så videre, men som jo også har måttet kæmpe med at få lov at være, vi kan kalde det, full-blown værdidrevet, fordi det har ikke altid været let at være altså ledet af sin energi, eller menneskelig, eller et eller andet, ikke? Så det har jo været der. Jeg tror, det vi ser, det er jo så, at hvis man skal tale hele den der kvinder og mænd og karriere og sådan, så kopierer man jo tit det, man har set. Altså, så kvinder har jo også kopieret mænd, så vi jo nogle gange nærmest måske er lige så, jeg kalder det lidt enbenede, som mændene er selv. Mm. Men for mig er det, altså vi kan godt tale inklusion og diversitet og alt det her, ikke? Det er sådan en måske en helt anden agenda. For mig er det egentlig vigtigere, at vi taler om, at vi er kommet til et tid i vores evolution. Altså et tidspunkt, hvor nu har vi virkelig brug for at inddrage den anden halvdel af os. Og det har vi brug for begge køn. Mm. Så der er ikke nogen, for mig er det ikke rigtig sådan pege en finger af, at vi har ikke kunne finde ud af at gøre det før nu. Og nu skal vi virkelig gøre det, fordi vi har brug for at gøre det af en hel masse grunde, som er sundt for os selv, og sundt for vores samfund og virksomheder, men også grundlæggende for vores klode jo, ikke? Mm. Når jeg spørger så specifikt til det, så fordi jeg har hørt, at psykologer siger, at der er nogle grundlæggende forskelle på mænd og kvinder. Mænd er generelt mere interesseret i ting, og kvinder generelt mere interesseret i mennesker. Og det skulle være sådan en evolutionær biologisk forklaring på det, ikke? Og når jeg siger generelt, så er det sådan 60-40, har jeg forstået. Så selvfølgelig er der en masse overlap, mænd og kvinder er stort set lige. Men hvis man står med 100 mennesker og siger, hvor mange af dem er mest interesseret i ting, så vil de 60 af dem være mænd, og de 40 være kvinder statistisk set, ikke? Ja. Så det er derfor, jeg tænker, at... Altså man kan jo sige, at i bogen, der kalder jeg det maskuline og feminine energier. Ja. Og vi kunne også kalde dem rationelle eller irrationelle, eller blå og røde, eller et eller andet, ikke? Altså whatever. Men jeg kalder dem maskuline og feminine. Ja. Så, og det har jo ikke noget med køn at gøre. Altså, vi har... Så det er påstanden. Ja, altså, men vi har jo begge energier i os. Så selve den maskuline, den her fremad, man har drive, man vil gerne gøre noget og så videre, ikke? Men vi har også brug for at være reflektiv som en anden del af det. Ja. Og det har begge køn. Så er det, at man kan sige, at mænd, fordi I er mænd, måske har et hovedfag i det maskuline. Fordi man er maskulin, så kommer vi så ind i kønssnakken, ikke? Og at kvinder har et, i kraft af, at man kan få børn, og det ene og det andet, har et større omsorgsgen og sådan, ikke? Ja. Så, er det en social konstruktion ene alene, eller er der en reel forskel på mænd og kvinder dybest set? Altså, ja, der er jo forskel på, at den ene kan få børn, og den anden kan ikke få børn. De biologiske forskelle, men jeg tænker på de psykologiske forskelle med altså, det. For mig synes jeg ikke. Nej. Altså, vi kan godt nørde ned i det og sådan, ikke? Men nej, jeg synes, at det handler meget mere om at få hævet potentialerne frem fra begge sider. Og jeg laver nogle gange sådan et billede, når jeg har workshops eller et eller andet, sådan siger, prøv at stille jer på et ben, og det skal være det højre. Og så begynder at gå. Og det kan man jo godt. Altså, man kan godt humpe afsted, ikke? Så kalder vi det humpe. Ja, ikke? Men det er jo i princippet det, vi har gjort. Ja. Eller gør. Det her med, at vi forsøger at leve et liv, altså
med at bruge alle vores maskuline energier. Altså vi skal præstere, vi skal performe, vi skal gøre ting, osv. osv. Og det bliver vi syge af. Og det er der, vi sådan set er nået til. Okay. Sådan. Så hvordan hjælper den bog mig som salig hovedmenneske til at komme ned i min krop, mærke mere efter og agere på de følelser, jeg så kommer i kontakt med? Altså, den fortæller lidt om energi, den fortæller om nervesystem, den fortæller også om, at vi har brug for at lære på en ny måde. Altså, vi har jo lært, hvordan vi skulle tænke os til ting, og vi skulle læse dem og så videre, ikke? Ja. Så nu skal vi til at lære at sanse og lære på en ny måde, og på den måde skal vi både lære noget nyt, som vi engang kunne, og vi skal også aflære nogle ting. Så det handler også om læringsmetoder. Men mest af alt handler det faktisk om at være nysgerrig og være åben. Fordi hvis vi bare siger, at jeg vil gerne gøre ligesom som jeg har lært og så videre, ikke? Det kan man jo godt. Men det bliver måske ikke så sjovt. Og måske bliver man også syg af at blive ved med at gøre, som man har gjort. Så nervesystemet, og forstå noget om energi, og at være åben over for at lære noget nyt. Og det tager jeg så ind i, hvad kan du selv gøre? Så hvis vi nu siger, at nu ser du meget afslappet ud, ikke? Men hvis du synes, at du har brug for at lave noget, som ligesom får ro på, eller nu sidder du og laver noget her i dit interview med mig, og du skal lave noget efterfølgende. Så kan en god øvelse være simpelthen at sige, når du er der selv, lige at, enten kan man lukke øjnene, men bare lige at være stille et øjeblik. Så luk øjnene, eller lad være med at lukke øjnene, men lige bare lad vejrtrækningen være helt rolig. Og hvis den ikke er det, når du starter, så vente indtil, at den ligesom falder til ro. Og så kan man, når man er blevet lidt øvet, så kan man begynde at arbejde med for eksempel at nulstille sin høresans først, så man lige får høresansen nulstillet, så man er helt rolig, og så kan man tage den næste ind. Så øvelserne går faktisk ud på at hente sin energi hjem. Ja. Hvis man forestiller sig, at når vi er sammen, så sidder jo her to energifelter, der blander sig sammen, ikke? Og hvis du sidder sammen med, det kan være, at du sidder i et kontorlandskab, ikke? Og det bimler og bamler, ikke? Så man kan godt være helt træt, men det her med at centrere sig selv, kan være noget, som man kan gøre. Og det er, altså jeg gør det hele tiden i løbet af dagen. Så det er sådan meget håndgribelige ting. Så er der jo sådan en mere avanceret for nogen, men for eksempel at meditere, som også jo har mange gode egenskaber, som også bevisligt for hentet vores guld op fra det ubevidste. Og det er jo noget af det, vi savner, altså når vi kun bruger halvdelen af os selv. Så hele vores ubevidste, altså som vi kan få gang i, hvis vi og få kontakt til, hvis vi får ro på os selv, så kommer vores intuitive egenskaber og vores kreativitet på en helt anden måde, og vores ro også. Og det kan man så tage ind i, hvordan, altså forestil dig at være i en virksomhed, som arbejder på den måde. Ikke bare sådan, at man selv kan gøre det, men også, hvordan er et kundeflow for eksempel i en virksomhed. Mm-hmm. Altså, hvordan er en customer journey? Mm. Hvordan er hver kontaktpunkt for en kunde?
Fordi en kunde er jo lige pludselig også en, der også er energetisk ledet. Og også ønsker en leverance, der er energetisk ledet. Altså ikke på et ben, men på 2 ben. Så på den måde, så påvirker vores... Altså det, at vi selv forandrer os, begynder at forandre os. Fordi vi er både nogen, der arbejder, men vi er også kunder i butikkerne. Så hele leverancen vil også begynde at ændre sig. Og ultimativt er det jo, fordi nu vil vi gerne selv bestemme noget mere. Vi er ikke som, altså, mennesket er kommet ikke fra hele vejen igennem, og så var vi slaver, eller der var nogen, der bestemte, hvad vi skulle, og så videre, har vi fået mere og mere frihed, ikke? Og nu vil vi gerne selv designe vores liv. Og så også selvfølgelig tilbyde alt det, vi kan, men det skal passe ind i organisationer, som har formål, der passer til mit eget formål. Ikke kun, at jeg gerne vil have en løncheck og så videre, ikke? Men så det er sådan lidt, hvis nu en virksomhed har 100 ansatte, og har det er jo ikke alle virksomheder, der har formuleret et formål, sådan, ikke? Men fra at man måske slet ikke forholdt sig til, hvordan de ansatte, hvad de havde af drømme og formål og så videre ønsker, så bliver vi nødt til nu som virksomhed at forholde os til, jeg vil sige, hver en af de her 100, for at få skabt en organisation, som er indrettet til mennesker. Og så kan den være på, jeg tror, organisationer kan være meget forskellige, sådan altså i organisationsformer eller så videre, ikke? Men det vil jo være lidt op til, hvad er det den her gruppe af mennesker synes passer til dem. Så ja, der er meget i gang. Jeg spekulerede på, hvad er din egen rejse? Hvordan er du kommet frem til den bog her? Hvad er dine egne erfaringer, du trækker på? Altså udover at jeg selv har været i erhvervslivet i forskellige brancher, både detailhandel, i forsikring og også i bilbranchen, i roller med salg, indkøb, markedsføring og over forretningsudvikling og operations. Og som leder i de fleste roller, så har det frustreret mig. Jeg har også arbejdet netop meget med kundeleverance, kunderejse, hvad vi definerer, hvad det er, og så videre, og så videre. Og altid undrer mig over, hvorfor er det så svært for organisationer at arbejde sammen? Altså, og egentlig den bedste konkurrencefordel, det er nogle gange at kunne samarbejde. Den er rigtig, rigtig svær at kopiere. Det tager i hvert fald længere tid, fordi der er mange flere i den her kæde. Så der begyndte der sådan at spire noget om, at man kunne måske påvirke verden på en anden måde, end at gøre det inden fra en organisation. Og samtidig, når jeg så kigger tilbage på min egen rejse, så kan jeg jo se, at jeg jo selv har lukket ned for noget. Så det her med egentlig at være intuitiv, visionær, kan man jo altid sige, var man det som barn eller et eller andet, men at være intuitiv, og det her med, at det er der flere nedslagspunkter for mit vedkommende. Og en af dem sådan meget tydeligt i slutningen af teenageårene, hvor jeg tænkte, jeg vil simpelthen gerne finde kærligheden. Jeg er selv skilsmissebarn, ikke? Og jeg tænkte, det der med kærligheden, når nu ens forældre ikke selv kunne finde ud af det, der må være et eller andet, at det kunne være rart at kunne det der. Men det egentlig handlede om, når man kigger på det, altså udover at jeg fandt kærligheden og er gift med ham stadigvæk, men det her med at følge sit hjerte, altså at tappe helt ind i, hvad er det, der gør dig,
hvad er det, der gør dig glad? Hvad er det, der er det, der giver den største mening? Og det er faktisk ikke altid nødvendigvis at være forelsket i en anden en, fordi ultimativt har jeg jo så fundet ud af os, er det jo også, at vi faktisk elsker os selv først. Mm. Så det her med, at vi går og løber rundt efter at skulle finde en, der skal fikse mit liv, så, altså at jeg har fået en partner eller et eller andet, det er jo sådan set ikke det. Det er lidt ligesom i flyveren, ikke? At tage masken på først selv. Så derfor bruger jeg også ordet sjæl i bogen. Det her med altså sjæl, hjerte, kerne. Vi har faktisk noget, vi kan tappe ind i, som taler til os. Altså gennem vores sanser. Altså vi får ondt i maven, hvis vi gør noget, vi ikke kan lide. Vi lytter måske ikke altid efter det. Vi begynder at få skavanker, altså på kroppen eller alle mulige ting, som faktisk er indikatorer for, at vi driver lidt vold på os selv. Og det kan ultimativt blive til, at vi bliver rigtig syge. Ikke? Ja. Så lidt sådan populært sagt kan man sige, at det kan godt være, at vi har et samfund, der er rigtig veludviklet sådan på den faktuelle, maskinelle ting-siden, ikke? Mm. Men på den energetiske, den åndelige, eller den spirituelle, eller den sjælelige, der er vi rigtig fattige. Så vi har ligesom skabt en verden, der ikke er connected til det, der egentlig er det universelle, eller til det, der er regenerativt. Tilbage til altså naturen, den kører jo, den passer på sig selv, ikke? Hele tiden. Det har vi som mennesker ikke rigtig lært endnu, og det skal vi så lære, når vi kigger fremad. Forhåbentlig. Jeg kunne godt tænke mig at stille et spørgsmål omkring følelser, som jeg selv har tænkt meget over. Det er med, kan man altid stole på sine følelser? Altså, du kan jo spørge. I princippet kan man spørge sin krop. Og en ting er de fysiske tegn på, at man har ubehag, stress, og altså, man kan få det dårligt svimmel, og altså fysiske tegn på, at man ikke er i harmoni med sig selv. Men jeg oplever nogle gange, at følelser, ligesom kærlighed, kan opstå og forsvinde igen, og det viser, at man blev forført af en eller anden idé, eller tanke, eller forestilling. Så jeg har hørt det formuleret på den måde, du kan ikke altid stole på dine følelser, eller tro ikke på alt, hvad du tænker, tror jeg det var. Ikke? Men det er tilbage til det her med, at vi har en tanke, og så giver den en følelse, og så giver den en handling. Mm. Hvis vi ikke har vores sjæl med, hvis vi ikke sådan er helt nu kalder jeg det sjæl, ikke? Du kan kalde det hjerte, eller ånd, eller hvad, men altså sådan helt forbundet. Ja. Så er det, at vi godt kan drive rovdrift på os selv. Og lade sig forføre af en følelse. Af en følelse, som jo måske har været en rationel tanke om et eller andet, ikke? Og nu vil jeg gerne føle, at jeg godt kan lide ham eller hende eller et eller andet, eller den her beslutning føles rigtig sådan. Men jeg plejer tit at sige, er det en hovedbeslutning, eller er det en, der kommer dybt indenfra? Ja. Jeg synes, det kan være svært nogle gange at kende forskel. Ja. Jeg er tit blevet forført af følelser. Ja. Og er blevet sådan lidt mere forsigtig med at agere på følelser. Jeg er typen, der skal hjem og sove på det. Ja. Og så har jeg svaret næste dag. Mm. Men det var også en god ting. Ja. Så det kunne være en måde at finde ud af, om det er, hvad var det, du kaldte det? Om det var grounded i noget, i ens egen. Ja, altså om det er
er det funderet i vores, altså din egen sjæl, du kan, så jo mere og mere man træner med at være i kroppen, og kunne kende sig selv, så vil vi også vide, om vi tager et forkert valg eller ej. Ja. Altså selvfølgelig, hvis man skal være, man bliver sådan presset meget i, og skal sådan, så nogle gange, derfor det er vigtigt at have tilbage til at lige finde hjem til sig selv. Fordi hvis vi flagrer sådan herude, og har blandet os helt sammen med alle mulige andre, altså ikke kun fysisk, men sådan energetisk, så kan det være svært for os selv lige at, hvor er jeg henne med mit eget felt, og hvad er det, eller er det mine tanker, der kører nu, eller et eller andet. Så det er det, der er vigtigt også. Og derfor også nu handler det jo om ledelse. Så forretningsbeslutninger, altså bliver de taget, fordi de bare skal eksekveres hurtigt, eller vil der blive taget nogle måske bedre eller anderledes beslutninger, hvis man lige havde ro på, og lige tjekket ind med sig selv, så det ikke er, at man tager beslutningen, fordi sidemanden nok vil have, at jeg skal det, eller et eller andet. Ikke? Ja. Altså har man mod til måske at sige nej, eller komme med et andet forslag, eller hvad det nu måtte være. Og det gælder jo ikke, altså der skal vi være tro, ikke kun mod os selv, men også netop i ledelsesteam i særdeleshed, når man kigger ind i en fremtid, som jo har masser af både magiske øjeblikke, men også masser af udfordringer. Hvordan gør man så som leder? Altså en ting er, at man selv tager den læring til sig og agerer på den måde. Og vi har måske ikke alle, vi er ikke bevidste om alle vores indre mekanismer, men hvis vi skal relatere til medarbejdere og sidder i en gruppe og skal beslutte noget, så er det jo svært at tappe ind i deres følelser, fordi det er jo nogen, som kun de kan føle. Så hvordan bruger man det i en sammenhæng som leder, hvor man gerne vil have inkludere andre mennesker i de her principper, og sørge for, at de også agerer på det? Jeg tror det allervigtigste, det er at være nysgerrig, og være åben, og være, altså når man så har en virksomhed og så videre, så er det jo at skabe et rum, og skabe et forum for, at man rent faktisk kan have dialog, og man har lov til at sige sin mening. Man skaber nogle møder, hvor det er muligt at sige sin mening. Altså det ikke er en agenda, hvor der er kun envejs kommunikation, ikke? Men man kan også have dialog. Så det her med at stille rammerne, lave rammerne for, at man rent faktisk kan agere i det. Og så også investere tid i at lytte til, hvad det er, der bliver sagt. Det skal jo selvfølgelig kan være på alle mulige måder, man kan lytte. Det kan jo også være, at man mailer noget tilbage, ikke? Men at man tager dialogen seriøst. Så det er jo tilbage igen til, altså, at et menneske, der gerne vil være på en arbejdsplads, vil gerne være set, mødt, hørt og forstået. Ikke? Og sådan var det jo ikke rigtigt for 100 år siden, for eksempel. Ikke? Altså, der gør du det der sådan. Så vi er kommet det skridt længere. Ja. Og når vi så kigger frem i tiden, der er så meget snak om generationer i øjeblikket, ikke? Altså boomer og X og Y og Z. Og næste hedder alfa efter Z. Men lige i øjeblikket taler vi meget om Z, fordi det er de unge, der lige er kommet ind. Men alfa-generationen, som kommer lige efter, de er endnu mere energibevidste. Endnu mere ind i deres intuition. Endnu mere, vi kunne kalde det spirituelle. Så derfor er ledelse af virksomheder i dag, det er vigtigt at forstå hele den der anden del af mennesket, og hvad er det, den kræver ledelsesmæssigt. Altså, det er jo det er strategisk
både i, hvordan er det, vi skaber kulturen og organisationerne, hvordan inddrager vi, hvordan rekrutterer vi, altså hele processen i en virksomhed. Men også så at kigge på, hvordan er det så egentlig vores produkt, passer det til, er der brug for vores produkt? Altså en ting er, at det kan være bæredygtigt, det skal vi forholde os til, men er det måske et produkt, der slet ikke er brug for, når vi kigger ind i en verden, hvor når vi kommer mere og mere i balance med os selv, muligvis har brug for andre, ikke nu siger jeg ordet ting, men det er mere for at finde et ord for det, men at vi går fra, når vi får mere ro på os selv, så får vi måske også brug for noget andet, eller vi har måske givetvis også brug for mindre. Vi vil hellere have noget, der er bedre, end bare mere, og vi vil måske ikke dulme os på samme måde, som vi dulmer os i dag med forbrug eller anden form for at dulme os. Så derfor skal virksomheder jo også kigge på, hvad er det egentlig, hvor er det, den her virksomhed er henne om 5 år eller 10 år? Eller er det tid at lave en eller anden exitplan for, at det her, det er der nok ikke brug for om 5 år? Så når boomer-direktøren han sidder og river de få hår, han har tilbage ud af hovedet, og over de her sætter og alfaer, som er på vej, så er svaret i den bog der? Ja. Eller en del af det? Ja, alle 3 dele er sådan set. Altså både det her med at have udsyn, fordi det er faktisk det, der er enormt vigtigt for lederen, der sidder i toppen af virksomheden, eller det lederteam, eller hvordan man nu er organiseret. Og det er det ikke kun nu, men også i fremtiden. Så hvordan er det, vi kigger ud? Hvordan er det, vi interesserer os for, hvordan fremtiden ser ud? Så det er ikke bare nogle data. Altså det er ikke bare, hvordan var det, at vores salgstal var for det sidste 10 år og så videre, og sådan, og så kan man fremskrive et eller andet og så videre. Vi er også nødt til fordi vi har masser af modeller, også på samfundsniveau, ikke? Altså Nationalbanken og det ene og det andet, økonomer sidder med modeller og så videre. Og her faktisk for 14 dage siden var der en, Thomas Har, som er økonom i Nationalbanken, var ude og havde en artikel, hvor han også siger, ja, altså vi kunne godt have gjort det bedre. Vi forudså ikke den her inflationskrise, der kom her i 21, hvor priserne lige pludselig gik sådan der. Vi sad med hovedet nede i vores modeller, men der var 2 de amerikanske økonomer, som evnede også at kigge i modellerne, men evnede også at tage den intuitive del med. Altså det her med at kigge ud, hvad er det egentlig, der sker i samfundet. Der er lavet de her ting. Alt er jo ikke inkorporeret i modellerne endnu. Men ligesom hele tiden at kigge på både science og fakta, men også være velforankret i sin intuition, og også tage sine følelser med, men altså ikke når de skal jo ikke løbe fuldstændigt, det skal være forankret sådan helt inde, ikke tankemylder følelser. Men den del, og så er det jo en afvejning, altså man har noget konkret, men vi har også noget, man kunne sige, der er ukonkret, men det er stadigvæk meget forankret i hvad det er, vi rent faktisk tror på, ikke? Så vi skal være gode til at kunne føle stadigvæk, og vi skal være gode til at kunne se sådan, hvad er det, der sker, fornem, og til at lytte. Og så den sidste ting, der vi nok meget har glemt, når vi sådan, hvis man kigger tilbage i tiden, det er, at vi har ikke tur tro på,
når vi lægger alle de der ting sammen. Tro på. Nu kan jeg tror på, at det her, det er vejen for mig. Eller det er vejen for virksomhed. Det er så en dialog, man så har i måske i flere personer sammen, ikke? Fordi når vi skal tro, så skal vi jo slippe vores frygt. Altså så skal vi turde læne os ind i, eller ud i det uvisse, ikke? Og det, der stopper det nogle gange for mange. Den er svær at sælge i bestyrelsen nogle gange. Lige netop. Og så det her, det handler lige så meget om at træne, fordi når vi kigger ud på de her trends i fremtiden, og hvordan er det, eller det som generationerne, de unge generationer allerede råber højt om, så er det jo nye tider. Og de har nogle konsekvenser. Og de konsekvenser, dem skal man som ledelse forstå, så man kan agere efter dem. Og også sådan at kunne se på dem som, jamen okay, det her har vi måske styr på i vores virksomhed, så vi skal prioritere det her. Og de konsekvenser er så også, at jamen, der er noget nyt, vi skal lære og træne. Og hvad er det, den her virksomhed kan? Jamen, vi kan godt det her, men vores kultur, den er noget dysfunktionel, og der er de her røde lamper. Så vi skal arbejde med det. Så hvad er det for nogle færdigheder eller kompetencer, vi skal træne? Så der er noget individuelt, og så er der noget i en virksomhed, ikke, man skal træne. Og det sætter sig så igen i, hvad er det så for nogle opgaver, vi så skal have løst på en ny måde, altså, end vi har gjort tidligere. Altså tilbage til, hvordan er det, vi leverer en vare. Den skal måske ikke leveres på samme måde fremad, fordi kunderne vil have noget andet, altså, eller på en anden måde. Både selve produktet, men også leveret på en anden måde. Så der, altså jeg plejer jo at sige, at der er masser af potentiale, så at vi kigger ind i gyldne tider, hvis vi vil, for os selv, og for vores, dem vi er sammen med, dem vi arbejder sammen med som samfund, hvis vi vælger den rigtige retning. Og det er at turde åbne op for os selv, og også altså for andre. Og selvfølgelig kan man sige, jamen, så kan man være bange. Ja, men jo bedre vi er i kontakt, desto bedre. Så vi kan godt, man kan godt lave en prompt, og så skrive til AI, ikke? Eller ChatGPT, ikke? Et eller andet. Og så kan man få et svar. Og sådan lidt populært sagt, så siger jeg, jamen, hvad med at prompte sin sjæl? For den kan man nemlig også tale med. Mm-hmm. Fordi kroppen taler faktisk med os. Så hvis vi er stille nok og rolige nok og træner nok, altså ikke ud i, at det skal være sådan her, men træner med os selv fysisk, altså mentalt og åndeligt, følelsesmæssigt, så hvis sjælen kan godt lide at bo i en krop, der ikke er stresset. Den smutter, når kropperne er stresset. Mm. Så, eller samfundet, eller organisationen. Så vi skal bare lave nogle gode, dejlige omgivelser, ligesom det her studie. Ja, tak. Så udover den her bog, hvordan arbejder du så med at udbrede kendskabet, og hvor gør du det henne? For jeg tænker, at det er jo noget, som man kunne prøve at lægge ind i nogle bestyrelser, ikke? For der er meget snak i bestyrelserne i dag omkring inklusion, og man er åben for en ny måde at tænke på det her gamle mands vælde, du ved, med cigar, tilrådede rum og så videre, hvor det hele det foregår i nogle meget lukkede kredse, ikke? Alt det er der snak om i dag, ikke? Er det hele op at vende? Vi skal have flere kvinder ind, vi skal have flere unge mennesker ind, vi skal have...
hvordan får vi den her ind i... Hvad gør du for at udbrede kendskabet? Det jeg gør, det er, at jeg holder foredrag. Så det er jo sådan inspiration, sådan mere på den brede, eller sådan som inspiration. Så laver jeg også workshops, eller du kan kalde det i mindre skala, ikke? Altså for mindre grupper. Ja. Så jeg har for eksempel et koncept, jeg kalder Boost the Board, fordi som også en af dem, der har udtalt sig om bogen, siger, at det her er virkelig et boost til ledelsesagendaen. Men igen, så kræver det mod. Det kræver altid mod til at være anderledes, eller mod til at høre om noget, som man ikke selv føler sig hjemme i, eller hvad er det nu for en Pandora-boks, jeg lukker ind ad døren, eller lukker op for, ikke? Eller så kan jeg måske ikke styre min ledelsesteam, eller bestyrelse, eller et eller andet. Så det kræver rigtig meget mod. Men der er modige, moderne folk derude, men der kan godt komme flere. Altså, jeg beder dig ikke om at røbe nogle hemmeligheder, forretningshemmeligheder, men ser du nogle virksomheder, hvor du oplever, at det her, det er gennemsyrer virksomheden? Er der nogle gode eksempler? Jeg bliver faktisk spurgt om, kan du ikke sende mig en liste over energetisk ledet virksomheder? Ja. Så siger det kan jeg så ikke. Fordi man kan sige, det er jo ikke, vi kan sige det på mange forskellige måder. Du kunne også kalde det autentisk ledelse eller et eller andet. Men jeg kunne godt lide at tænke mig at fremhæve en virksomhed, som synes jeg, og som alle kender. Sådan en virksomhed som Clever, med Kasper, der sidder i spidsen for den, er meget bevidst om, hvad det er, der skal til. Hvordan er det, fremtiden ser ud. Og det heller ikke nødvendigvis bare lige er let. Og så sjovt nok, så har de så også et produkt, der også er energi. Ja. Men så også at være bevidst om, at man rent faktisk får rigtig meget ud af at lede sin virksomhed energetisk. Altså ud fra, hvad det er. At det handler om, at vi skaber mere god energi end dårlig energi. At hvis vi hele tiden, altså det er lidt tilbage til hele tankegangen omkring os, vores klode, at vi giver mere tilbage til kloden, end vi tager. Og det samme med energien. Eller du kunne sige, at du går faktisk på arbejdet, hvis man går på arbejdet, ikke at nu arbejder på alle mulige andre måder, men at du har mere energi, når du går hjem, end når du kom på arbejdet, fordi vi faktisk ikke drænede hinanden, ikke? Det vil være noget nyt. Ja, ikke? Jo. Så hvordan er det også, man så indarbejder nogle af de her forskellige måder at være på en arbejdsplads på? Hvordan kan man have mulighed for at sætte sig ned og lige meditere i 5 minutter? Kan man det? Er det legitimt, eller hvad? Ja. Eller så videre, ikke? Som vi snakkede om, før vi gik på her, det med introvert og ekstrovert, hvor man har forskellige behov. Det er netop. Og ikke nødvendigvis altid vil deltage i kantine-frokosten der, fordi man har brug for lige at... Ja, og vi er introverte og ekstroverte mennesker sammen, og hvordan er det, at vi skal kunne være der alle sammen, så det også er rart. For nu at tage de 2 måder at sammenligne det på. Så der er meget potentiale, der ikke er adresseret endnu. Men det kræver mod, og det jeg hører tit, det er, hvordan får jeg min ledelse i tale? Spørgsmålet. Eller kan du hjælpe mig med det? Så ja, det er jo selvfølgelig, jeg kan banke de døre ind, jeg kan, men hvis man selv skal, så er det jo at ture tage dialogen med dem, som man nu skal tage en dialog med, eller kunne vi sætte et eller andet på agendaen, hvor vi taler om, hvordan vi gør ting i denne her
det her team, eller i den her virksomhed, og så videre. Så det er nogle af det spørgsmål, som egentlig kommer oftest til mig. Og når man spørger mennesker, eller de ledere, der er nogle cases i bogen også, når jeg har spurgt dem, og når jeg holder foredrag og så videre, så spørger jeg, hvad er det, I godt kunne tænke jer at se mere af i verden? Og det er sjovt nok, alt sammen noget, der sådan, det kommer prompte fra dem, og det kommer også nærmest som enstavelsesord. Og det er noget med, altså fra kærlighed til fællesskab, til samhørighed, til dialog, til involvering, altså den slags ord. Men det handler om at være set, mødt, hørt og forstået. Så vi vil gerne det samme alle sammen, sjovt nok. Vi skal bare finde ud af at gøre det sammen. Have den her samtale, uden at vi bliver sure på hinanden. Fordi når vi så samtidig skal skabe nogle nye ting, skabe nye organisationer, eller nye produkter, og nye forretningsgange osv., så skal vi være mere i ro, så vi ikke skal bruge al tiden på konfliktmægling. Ja, det skal der også til, men men måske i mindre grad, så der er mere flow i det. Mm. Så hvis man nu er blevet mere nysgerrig, og modig, måske også, og har fået lyst til at høre mere, hvor kan man så finde mere om det her? Man kan finde mere på min hjemmeside, den hedder www.fremkaldnytlederskab.dk. Et langt ord. Ja, fordi det handler om at fremkalde nyt lederskab. Fremkaldnytlederskab.dk. Og så kan man jo selvfølgelig, hvis man gerne vil købe bogen, den kan man også købe på min hjemmeside. Så får man nogle trendkort med, og man får den signeret, og man får pakket den ind og så videre. Men ellers så findes den jo ude på de forskellige online og fysiske boghandler. Og Saxo og Bog og Idé. Og den findes også som lydbog, så den kan også, jeg har selv indtalt den på lydbog. Mm-hmm. Så den kan man også finde på de kanaler, hvor man nu shopper lydbøger. Ufibo og så videre, og så er den jo udgivet på engelsk, så hvis man er til engelsk, eller har engelske kollegaer, eller et eller andet, så kunne det være Amazon.com, og den er også på lydbog på engelsk, og der er den på et site, der hedder kobo.com. Ja, når du nu nævner det, så er jeg nødt til at spørge, er vi længere fremme i Danmark/Skandinavien på det her område end andre steder i verden? Min oplevelse er umiddelbart nej. Nej? Altså, det virker lidt som om, at vi er noget mere sådan, jeg kalder det sofa-kartoffelagtige. Altså, vi er lidt malige. Og lidt ligesom, nu laver jeg pendanten til ligestilling, hvor vi jo synes, at vi har ligestilling. Og at kvinder, der er lige muligheder for lederposter eller bestyrelsesposter osv. Ikke? Og det går rent faktisk den forkerte vej. Så der er også et eller andet med denne her opfattelse, altså vi er det gode land, vi har tillid til hinanden, og vi er frie, og det er vi jo. Altså. Men der er altså virkelig nogle områder, som vi godt kan gøre radikalt bedre. Som ligestilling for eksempel. Eller også at være bedre til at skabe nogle rum, for vi kan være mennesker på en hel måde. Og rum, det er så, nu tænker jeg så i energi, ikke? Men eller i organisationer. Hvilke lande kan du pege på, som er længere fremme end Danmark? Fordi det er jeg også overrasket over. Jeg tænker, det er i hvert fald ikke England eller Tyskland eller Italien eller nogle af de steder, jeg kender til. Nej, men mere bare, at der er lande, der er mere åbne
altså åbne for at turde tale om nogle ting, ikke? Altså så kan der være lande, så USA for eksempel, ikke? Men det betyder jo ikke, at man nødvendigvis ikke har alle mulige andre udfordringer også, ikke? Så der er bare en... det er jo klart også, altså når man har et lille land, ikke? Og hvis man så sammenligner med et stort land. Men for eksempel havde jeg en workshop med en gruppe ledere, som var blandede ledere. Altså blandet i både mænd og køn, men også fra forskellige nationer. Kulturer, ja. Men i Danmark. Altså, så de arbejdede i en dansk virksomhed. Okay. Stor dansk virksomhed. Og vi arbejdede med trends og så videre, indholdet i bogen. Og som en af dem siger fra Sydamerika, det er altså interessant, at jeg bliver ligesom nødt til, når jeg kommer tilbage til Danmark, og lukke lidt ned for hele denne her feminine, altså den anden del af mig, som faktisk får meget mere plads, når jeg er hjemme i mit eget hjemland. Men her, der er I meget maskuline, altså meget performance og meget derudad og måske lidt kolde og så videre, ikke? Og det synes jeg var et meget godt eksempel på, at det kan godt være, at vi synes i Danmark, at vi er et demokrati, og det er vi, og vi er også bygget på tillid. Ja, det er vi. Men der er rigtig meget mere, vi godt kan gøre bedre. Og vi har måske fået forfinet lidt denne her måde at være være leder på, eller være effektiv på, og så videre, som vi skal have løsnet op for, og som ikke helt har kunnet få sin gang på jord. Sådan, selvom vi er et demokratisk land, og med masser af tillid, så har vi også en masse, der er mange, der kalder det traumer, som vi skal have ryddet op i, ikke? Og dem er der jo både individuelt og også kollektivt. Meget interessant. Så det kan godt være, at vi har en forholdsvis stor repræsentation af kvinder, men hvis de opfører sig som mænd, så kan det være lige meget. Nej, hvis de opfører sig som mænd på et ben, altså på den måde, ikke? At vi kun har taget den ene halvdel af os selv i brug, og vi har ligesom lukket ned for den anden halvdel af os. Fordi som sagt, kan der er jo også masser af mænd, som har skulle agere i et patriarkalsk system, som simpelthen heller ikke har trives. Ikke? Det er jo ikke alle, der trives i et styre, som er frygt og kontrol og så videre. Men vi kan jo sjovt nok lære og ligesom med vores tanker og følelser og acceptere, at det er faktisk rart, selvom det ikke er rart. Hvis du kan du følge mig i, hvad det er, jeg siger? Ja, jeg tror, min hjerne den stoppede der, da du sagde patriarkalsk samfund, eller styreform er baseret på frygt og kontrol. Sagde du det? Nej, altså ikke sådan, at det definitivt er det, men vi har jo bare set et samfund, som har været styret af konger og enevælder og så videre, ikke? Igennem, ikke? Ja. Og vi har haft vores fædre og vores kultur med, at man skulle have et slag over nallerne i skolen, eller hvad det nu at man må blive slået, og så videre, så videre. Ja. Men det er ikke en pegen finger af, at for mig er det en konstatering af, at nu er vi her, og der er ingen, der egentlig har trives med at blive slået over fingrene, eller blive slået eller noget. Om det så er både en dreng, eller en pige, eller en mand, eller en kvinde. Så vi skal finde ud af, både som mand og som kvinde, at kunne have hele os selv med fremadrettet.
og så i en dialog, hvor vi ikke får lavet nogle skyttegrave. Fordi det er jo også vigtigt. Så det er jo ikke noget med dem og os eller noget. Så nej, du kan sige, vores samfund har jo været ledet af mænd. Altså, da kvinder fik stemmeret i 15, ikke, og så videre, ikke? Så på den måde er der jo nogle ting, der er nye for kvinder, ikke? Ja. Nu dukker der jo nye spørgsmål op hele tiden. Vi kunne blive ved. Ja. Jeg skal lige vende en ting med dig. Jeg har jo bemærket, at midt i den her debat omkring, hvor meget kvinder føler, om de tager deres retmæssige plads i forskellige sammenhænge. For eksempel arbejder jeg en del med bestyrelser, og der er det jo, jeg tror det er 23% af de større virksomheder, hvor kvinder sidder i bestyrelse, ikke? Eller de udgør 23%. Og det gør de sjovt nok også i de der databaser, hvor man kan oprette en profil og sige, at jeg er interesseret i bestyrelsesarbejde. Der er det også cirka 23% af de profiler, der er kvinderprofiler. Ikke? Så der kunne man måske forestille sig, at der var en forskel i interessen på, i hvert fald i den gamle måde at være i bestyrelse på. Interessen for bestyrelsesarbejde er måske større, hvis man er mand og har det der boomer-instinkt, hvor man kører på det ene ben. Det er, ikke? At verden stadig bygger lidt op på den måde, det er, ikke? Og som måske skræmmer kvinder væk. Men hvad pokker var det, jeg ville sige? Om det er noget med, at kvinderne ikke har lyst til at være i de bestyrelser? Ja, på de betingelser i hvert fald. Ja, det er jo det samme. Altså, det er jo princippet det samme, som der sker nu altså med Great Resignation, eller Quiet Quitting, eller Loud Quitting, eller hvad vi nu vil kalde det. Det er jo mennesker, der ikke har lyst til at være i en setting, altså i en ramme mere. Og som så kan man jo vælge. Altså man kan vælge, om man vil kopiere, og så prøve at blive en klon af en gruppe, som måske er lidt for snævert synet, ikke, i deres tilgang til, hvordan man gør ting. Og så for at passe ind, ikke? Eller man kan sige, nej, det har jeg ikke lyst til at overhovedet være en del af. Så der er jo flere grunde. Altså, nu har jeg selv været en del også af at forstå, hvad der sker i det her bestyrelsesland, og også, hvad er det, bestyrelsesformænd i det hele taget siger. Og der er jo mange, der siger, at de ikke ved, hvor de skal finde kvindelige, hvis de gerne vil have nogle kvindelige. Ikke? Så det er jo også det er jo så interessant, ikke? Hvilket vi som kvinder ikke helt kan forstå. Fordi der er databaser, eller man kunne også starte med bare at være nysgerrig. Ikke? Jo. Så tilbage til igen, ikke kun kvinden i en bestyrelse, altså situationen, men det her med at være nysgerrig på, hvordan er det fremtiden ser ud. Ja. Fordi for mig er det to ting af samme sag. Jeg tror, en af mine pointer, som ikke kom frem, det var, at hvis der er en database, man kan oprette sig i kvitterfrit med en profil, og det kun er 23% af kvinder, så kunne det jo godt indikere, at kvinder bare ikke er så interesseret i bestyrelse, som mænd er. At der er flere mænd, der er interesseret i bestyrelsesarbejde, og derfor gør de det arbejde at oprette profil og byde sig til. Hvad tænker du om det? At der er færre kvinder, der opretter en profil, fordi de tænker, at det ikke giver mening, eller hvad? Nej, det er jo det, der er spørgsmålet, hvorfor de ikke gør det. Hvis man forestiller sig en ideel verden, så burde der være lige mange af hver køn, hvorfor ikke? Og man så har en database, hvor man rekrutterer fra. Nu ved jeg godt, at mange bestyrelser rekrutterer jo fra top, fra direktører, og der er måske en overvægt stadig. Men hvis man har en fri database, hvor alle kan oprette sig, hvis de er interesseret i bestyrelsesarbejde. Ja. Hvorfor er der så kun 23% kvinder i den database, og ikke 50%? Fordi det ved jeg ikke lige, hvad det er for en database. Det kan jo være, at de ikke lige synes, at fordi der ikke er lige så mange, og 2, fordi der måske ikke er, altså at man ikke ønsker at være med i den database, fordi man ikke, altså det giver ikke mening. Men samtidig så er der jo databaser, hvor der kun er kvinder.
Så det er jo ikke, man kan sagtens, hvis man ville finde nogle kvinder, kan man gå til de databaser, hvor der kun er kvinder, hvis man skal have fat i nogle kvinder, ikke? Ja. Særligt når man siger, at man ikke ved, hvor de er henne. Ja, det er en ret stor base, der hedder N-Board, som er dansk. Ja. Og jeg studsede bare over det, jeg tænkte, det var da interessant, at der er den samme repræsentation af fordeling af mænd og kvinder i den frie database, som der er i bestyrelser i større danske virksomheder generelt. Ja. Jeg tænkte, det var ret interessant. At de passer sammen. At de passer sammen, ikke? Ja. Og at det simpelthen bare er et spørgsmål om, at kvinder gider sgu ikke at arbejde de arbejdstider og gøre det, der skal til for at åbenbart være eligible til bestyrelsesarbejde eller lederjob. Jeg kender mange boomermænd og den ældre generation af mænd, som falder om, når de er 60, ikke? Eller som siger, jeg kender ikke min datter af første ægteskab, og som måske i virkeligheden har fortrudt. Altså, der er en pris at betale for det, som kvinder måske er bedre til at vurdere og sige, det er simpelthen ikke det værd. Altså. Ja, det kan du sige. Altså, og så kan man sige, hvor intelligent er det så ikke at lytte til sig selv. Ikke? Ja, af alle dem, der bare kører derud af. Det er tilbage igen til at hoppe afsted på det ene ben. Ikke? Ja. Så vi skal gøre bestyrelsesarbejde og ledelsesarbejde til noget, som ikke kræver, at man stiller træskoen som 60 år, eller risikerer. Jamen, det tror jeg heller ikke, det vil være, fordi hvis jeg så skulle provokere lidt, så vil jeg sige, så er der jo mange, der bare sidder i en bestyrelse og ikke laver noget, ikke? Altså, så jeg tror egentlig hellere, at vi kvinder og mænd, altså, men som er ledet energetisk og gerne vil fremtiden på den nye måde, faktisk gerne vil have et fora, hvor man spiller hinanden gode, og hvor man er et helt menneske. Det betyder ikke, at man er knalddygtig og strategisk og det ene og det andet, men selve måden, det fungerer på, er på en anden måde. Og man kunne også tale om, skal man lave, altså jeg er med på, at der er juridiske ting omkring bestyrelsesarbejde, ikke? Men man kan trække ressourcer ind, eller arbejde med nogen, man har brug for, ikke? Så man måske ikke altid, altså fagligt, så man måske ikke altid kun har den her, måske meget ofte lukkede kreds. Ja. Så der er virkelig brug for ny luft på bestyrelsesniveau, ikke? Ikke kun så meget med kønnene, men mere med mindsetet, og så i forhold til ressourcer, eller kompetencer. Så på den måde er det jo spændende. Og man kan sige, en bestyrelse også, som har kunden med på en eller anden måde. Hvor er kunden repræsenteret, eller hvor er de unge repræsenteret, ikke? Altså fordi det her med, at hvordan er det, man får viden og indsigt til at forstå, hvad det egentlig er, der sker. Fordi når tingene sker hurtigere og hurtigere og hurtigere, det kommer de jo til, altså vores verden. Jeg plejer sådan, det er lidt ligesom sådan en orkan, og den kører jo ikke, og inde i orkanen, der skal du gerne stå selv, og du skal gerne være helt rolig på begge dine ben. Så ja, det er et godt billede. Ja. Sammen med de andre. Ja, i teamet. Forhåbentlig. Uden at blive væltet omkuld, ikke? Jo. Så kunne ligesom se, hvad det er. Okay, der kører alle de her kriser, men jeg behøver jo ikke at hægte mig på dem alle sammen. Nej. Hvad er det for nogen, vi skal forholde os til i den her bestyrelse? Og så koge det ned, og så køre efter det, og lave et team, der er fyldt med energi i også, ikke? Men der er også meget på spil. Der er jo i sådan noget, ikke? Der er rigtig meget på spil. Fordi der er jo egoer, og der er prestige, og der er alle mulige ting, ikke?
Men når vi begynder at lede os selv energetisk, så er vi nødt til at sige farvel til vores ego. Så det er jo også sådan noget, der er på spil for nogen, ikke? At hvem fanden er jeg så, ikke? Altså, hvis jeg ikke er et eller andet, der plejer at spille fandango eller et eller andet. Ja. Køre frem på den måde. Så der er meget brug for at genopfinde altså sig selv og sin bestyrelse, sin virksomhed, så virkelig, for hvem er det, der så, hvad kan man sige, overlever på den lange bane, ikke? Fordi der er nogle, du kan sige, der er helt nye spilleregler, ikke? Og du skal kunne nogle nye kort, ikke? Der er nogle nye kompetencer, du skal kunne. Gamle kompetencer. Ja, men også nye kompetencer, ikke? Jo, men det tilbage til det, du sagde i starten med, at i virkeligheden er nogle gamle ting, som vi har glemt. Ja, det er skåret fra, det, der og sagt, det kan vi ikke bruge. Altså, at vi rent faktisk, det er jo gammel vin på nyt papir, ikke? Vi kan det jo godt. Ja. Vi har kunnet det. Altså, vores forfædre helt tilbage kunne det. Og så har vi fløjtet ind i lidt en blindgyde, må vi sige, ikke? Som vi så lige skal ud af nu, så vi alle sammen kan komme på ret kurs. Ja, et eller andet sted kan man vel sige, at det er en naturlig udvikling. Ja, det er det, jeg tror. Altså, da vi gik i stenalderen og gik hinanden, så der handlede det om overlevelse hver dag. Ikke? Ja. Og nu har vi fået skabt en verden, hvor der er flere kalorier i køleskabet, end der er på en pløjemark på flere hektar. Ikke? Altså, så vi har fået skabt en situation, hvor vi kan begynde at interessere os for andet, bare at overleve. Ikke? Ja. Og det er jo det, der er det positive, for hvor der er nogen, der synes, at det kan se meget, altså der er mange kriser, og jeg synes nogle gange, at det er, apropos energi, er det også, altså det kan vi tale om, og der er ingen tvivl om, at vi har rumpetten på kogepladen, sådan, altså i forhold til vores klima og vores, på den måde. Men samtidig er der bare også så meget potentiale, som vi ikke forstår, at vi faktisk har, ikke? Einstein siger det så fint med, at vi har skabt noget, hvor vi egentlig bare er tjeneren, og vi farer rundt nu på det ene ben, ikke? Og prøver at tjene et eller andet, og vi har ikke forstået, at det var egentlig gaven, vi skulle finde, som er kontakten til vores hjerte, vores sjæl, sådan, altså. Så vi løber perpleks rundt, og det på en eller anden måde er det jo smukt at vide, at vi har meget potentiale. Så når man synes, at alt er knapt, og alt kan være farligt og så videre, ikke? Og uden at det der er mange, når jeg taler om nogle af de her ting, eller sådan, bare hvis man nævner ordet spiritualitet, så folk har jo fordomme om mange ting, så er det, men det er også det er et eller andet religiøst, eller sådan. Ja, for mig er det stadigvæk bare det er. Det er energi. Altså det er fysik. Det er energifrekvenser. Det er noget, vi kan måle, og det kan, apropos, nu er du ingeniør, det kunne være fedt at måle, at jeg kunne måle, nu har jeg sådan en gammel ur, ikke? Men altså, kan man måle mine energifrekvenser i dag, ikke? Hvordan er det i dag? Sådan, altså en ting er, hvordan jeg intuitivt kan mærke det, sådan, ikke? Men har vi også brug for at måle det, sådan, så vi kan se et eller andet tal, altså i hertz og så videre, sådan mere som almindelige mennesker? Eller er det at gå for langt, sådan etisk? Kunne du forestille dig en arbejdsplads, så går medarbejderne ind, og så kan man bare se, wow, den ligger bare på rødt, ikke? Altså, der er lav energi, og der er konflikter, og der er det ene og det andet, ikke? Men vi fornemmer det jo som regel godt, når vi er i nogle
kultur og sådan, hvordan der er. Men det er sådan en helt anden snak, om man skal kunne tage det så langt, at det også ramler ind i KPI-arket og så videre, ikke? Ja. Det er jo alt, der kan måles. Det ender i et regneark på et eller andet tidspunkt, ikke? Ja, og det gør det, men har vi brug for det i fremtiden? Det har jo i hvert fald bragt os til, hvor vi er i dag. Ja, måske skal vi netop prøve at balancere det lidt. Det er din bog i hvert fald et bud på. Og du er optimist? Jeg er optimist. Det er godt. Jeg er optimist. Der er potentiale. Ja. Og verden skal nok blive et bedre sted. Vi har alle sammen mulighed for at bidrage. Og vi kan gøre det omkostningsfrit. Det er bare at sidde og sige til sig selv, at jeg elsker mig selv. Ikke på den her sjove måde, men altså virkelig sådan, eller det kunne også være, at man havde lyst til at tilgive nogen. Ligesom få ryddet lidt op i sit shit, hvis vi kan kalde det det. Jo. Så man på den måde har man jo allerede, altså når vi taler energi, så er vi jo faktisk hægtet sammen alle sammen i et energifelt. Så hver gang vi som bare individ gør noget, som højner energifeltet, gør det bedre, så er vi jo med til at bidrage til en bedre verden. Vi er så også det modsatte, hvis vi laver noget skrammel, ikke? Jo. Men vi behøver ikke at sidde og vente på nogen. Eller chefen, eller... Nej. Og det synes jeg er i en tid, hvor man skal måske have go, eller det koster penge, eller et eller andet. Det gør det ikke. 250 kroner. 250 kroner, jo, og man kan også det ene og det andet, men vi kan meget. Ja. Det var spændende at snakke med dig, Gitte. Tak fordi du kom og fortalte om din bog og om energetisk ledelse. Jeg går ud fra, at det er noget, man også er selvledelse, at man også selv kan få noget ud af det. Man behøver ikke at være leder for 200 mennesker. Nej, vi er alle sammen ledere i vores eget liv. Det er jo det. Så det er for den enkelte. Det er noget, alle kan bruge. Og det er for den professionelle. Og der er masser af praktiske øvelser og eksempler. Der er masser af, efter hvert kapitel, er der faktisk spørgsmål, refleksion. Ja. Og der er også øvelser. Og man kan tage dem alene eller sammen med andre. Man kan altid tage dem alene, men i fremtiden er det godt, at vi alle sammen har en mentor, eller en buddy, så vi er hinandens lærermestre. Det er hermed givet videre. Ja. Tak fordi du kom. Tak fordi jeg måtte komme. Godt.